Martin! Martin! Min far er vild. Vi har været her før. Nej, Gurbi, ej. Jo, jeg kan kende den der sten, Martin. Hey! Min fucking ben, det dræber mig. Jeg er sulten. Vi har ikke noget kort. Nej, vi behøver ikke noget kort. Vi ved, vi skal øst på. Hvor øst? Kig på mossen. Hvad? Kig på mossen. Mossen fortæller os, at vi skal over det bjerg der. På den anden side af det bjerg, der ligger din færge og venter på dig. Mos kan ikke tåle sol, derfor vokser det på nordsiden af en sten, ikke? Kig på stenen, det er naturens kompas. Er det også et gammelt vikingtrik, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er noget, alle ved. Den der, den har mos på højre side. Men den der, den har på venstre side. Så den der sten, den har mos hele vejen rundt. Er det et godt kompas? Et dårligt kompas. Men det var dig, der kunne finde vej til Guddalen, ikke? Det kunne jeg også, inden du smed os fucking kort i vandet! Ved du hvad? Jeg synes sgu da heller ikke, det er nemt, det her. Jeg er da også pishamrende sulten. Det er pissehårdt! Men det er det, det handler om, ikke? Det er derfor... Se gæden! Tror du, man kan spise den? Du skulle overveje at åbne en restaurant. Hvor kæft, hvor var det en god ged. Altså, kunne du ikke se det? Musens gederestaurant. Du kunne lave gedebøger, gede lasagne. Gedepizza. Hvad? Hold da kæft.